Hej, vi er samlet i dag hos Arnold Busk, fordi vi er i den glade situation, at vi skal have overrækt næsten 51.000 til Kræftens Bekæmpelse. Og det er fordi Arnold Busk har været med i kampen mod knuderne og solgt en hel masse core controllers. Så det er vi rigtig glade for, og Kræftens Bekæmpelse er i den grad glade i dag, for de skal have rigtig mange penge. Jamen, Arnold Busk valgte at gå med i kampen mod knuderne, fordi vi synes, at det var et godt projekt. Vi synes, at når vi kaster os ud i sådan nogle projekter, at det er rigtig godt, at der er et produkt, som passer til den målgruppe, vi har for vores butikker. Og derfor så synes vi, at det her det var spændende. Vi synes generelt, at det er et rigtig godt samarbejde, vi har med Kræftens Bekæmpelse. Og derfor var det også naturligt, at vi kiggede på det her projekt og også valgte at gå ind i det. Det har været et rigtig godt projekt og har været et godt produkt for vores kunder. Og det er også derfor, vi er stolte over at kunne donere mange penge til Kræftens Bekæmpelse. Ja, fordi det er nemlig et rigtig godt projekt. Projektet går ud på at donere 1 million kroner til Kræftens Bekæmpelse under kampagnenavnet Kom ind i kampen nu. Pengene bliver indsamlet ved salg af core controller, som er en lednings-headset-opruller, som beskytter dit headset, men samtidig sørger for at holde det fri for knuder i din hverdag. Den lille irriterende knude, vi alle sammen lidt kender til, når man er på fart, og man skal headsetet op af tasken. Men nu er det nemt og lige til at gå til. Og i den sag, så er det jo så, at Kræftens Bekæmpelse anbefaler brug af headset for at undgå knuderne i hverdagen. Og det er jo netop her, hvor vi synes, at for en sikkerheds skyld skal man selvfølgelig anvende sit headset. Som Asla siger, både i trafikken, på cykel, i bus, i bil, brug dit headset. Og der er også den lille demente ved det, at vi har jo lidt stråling fra mobilerne, så vi skal sikre os at bruge vores headsets hele tiden. Ja, jeg er utrolig stolt af at kunne overrække checken her til Kræftens Bekæmpelse. Det er resultatet af vores foreløbige indsats. Vi fortsætter selvfølgelig med at sælge kortcontroller, men værsgo. Tusind tak skal du have, og vi er meget taknemmelige for Arnold Busks involvering i kræftsagen.